Kom indenfor. Tag en plads, der er stadig enkelte ledige. Og vi er nu nået til det her helt vidunderlige tidspunkt. At nu har I faktisk lært at regne på en bjælk. Fordi vi nåede at få fundet ud af, hvordan regner vi på nedbøjning af en bjælke, revnet og urevnet tværsnit. Vi nåede at finde ud af, hvordan forløber revnerne, altså revne afstande og revne vidder. Det havde vi brug for at tage anvendelsestilstanden. Så fik vi lært noget om momentbæven, med og uden tryk på langs. Vi fik lært at regne på forskydningsstyrken, med og uden bøjlerarmering til at tage forskydende kræfter. Og vi fik lært, hvordan vi regnede på vridning, og vi fik lært, hvordan vi kombinerede det. Det er nok til at regne på en simpel understøttet bjælke med rektangulært tværsnit, trekantet tværsnit, T-formet tværsnit. Det er faktisk, hvad vi skal bruge til at regne på en bjælke med. Og alligevel, så konstaterer jeg, at i dag har jeg en lektion til om kontinuerlige bjælker. Se, sagen er nemlig, at hvis vi sætter en bjælke op, spændvidde L, og vi har en eller anden last, nyttelast på, og lad os bare sige, at det er en jævn fordelte. Vi har en jævn fordelt nyttelast på P, så har vi garanteret også en egen vægt, G. Hvis vi lige kigger på et par tal, vi forhåbentlig kan huske for simple understøtte bjælker, så er den maksimale forskydningskraft en halv P plus G gange L. Det maksimale moment er en ottendedel P plus G gange L. Og udbøjningen, den maksimale, er 5/384 dele gange P plus G gange L i fjerde, divideret med EI. Alt det kan I godt. Lad os lige prøve at tænke os om nu. Hvad nu, hvis jeg fordobler længden? Jeg ændrer ikke noget som helst andet på bjælken. Det er samme belastning per meter. Det er samme tværsnit. Hvad sker der så? Længden fordobles. Jamen, det betyder, at den forskydende kraft, vi skal optage, den fordobles. Det bøjende moment. Haha, rent pædagogisk. Små fejl her og der. Bøjende moment, det er 4-dobles, men udbøjningen 16-dobles. Alene det der. Hov, momentet blev kun 4-dobles, men udbøjningen blev 16-dobles. Det fortæller jeg, at når vi kommer ud på tilpas store spænd, så bliver det nedbøjningen, der bestemmer, om vi kan bruge bjælken. Vi skal lige se. Jeg skal nu lige køre den en tand mere op, så kan alle ovenkøbet se den. Jamen, hvad gør man så, hvis udbøjningen er for stor? Jamen, der er to ting, vi kan gøre. Vi kunne lægge lidt mere armering i. Fordobler vi armeringsmængden, så fordobler vi momentbæven, og vi fordobler sådan set også EI, sådan i grove træk. Men der er grænser for, hvor meget armering vi kan lægge i. Så vi kommer meget hurtigt til et sted, hvor hvis EI skal være større, så bliver vi nødt til at gøre bjælken højere. Og hvad sker der, hvis vi fordobler højden på bjælken og putter dobbelt så meget armering i? Jamen, så får vi nok fordoblet eller firedoblet denne her bæven. Vi får nok firedoblet denne her bæven. Vi får nok øget EI med en faktor 8. Det hjælper meget. Men fordobler vi højden,
så fordobler vi også vægten af betonbjælken. Og det vil sige, det er godt, at vi fik øget stivheden, men vi får altså lige pludselig også øget belastningen. Så jo større spænd vi har, jo mere bevæger vi os i en retning, at bjælken bruger størstedelen af sin stivhed og størstedelen af sin kapacitet på at bære sig selv. Vi laver altså ikke konventioner bare for, at de skal bære sig selv. Vi laver dem, fordi de skal bære en vis nyttelast. Og det her, det er handicappet ved betonen. Betonen vejer. Og så kan vi sige, er der noget, vi kunne gøre her? Det er der selvfølgelig. Det man kunne sige, hvis jeg nu havde et tilhørende spænd her, samme spændvidde her, jamen så i virkeligheden, og samme last på her, jamen så vil bjælken selvfølgelig bare bøje ned på den her måde, fordi jeg har et charnier i midten. Men hvis jeg vælger at lade bjælken køre kontinuerligt igennem, så er der ikke et knæk her. Og så bliver nedbøjningen noget, der mere ser ud på denne her måde. Det vil sige, at nedbøjningen bliver mindre. Hvis jeg tager en bjælke, og siger, for eksempel svaren til den, jeg havde over til venstre, spændvidde L, og så har jeg en indspænding på midten, svarende til her, at den bare kører lige over. Og jeg har stadigvæk min last P plus G på der. Maksimal udbøjning af den her er ikke 5 divideret med 384. Det er 2 divideret med 384. P plus G L i fjerde divideret med E I. Det siger vores elasticitetsteori. Det siger teorien for lineære elastiske bjælker. Bemærk lige skønheden i det her. Vi er gået fra, at der stod 5 her, til at der kun står 2 der. Ved at lade den her bjælke være kontinueret, har vi reduceret nedbøjningen til 40%. Har vi altid brug for, at den skal være kontinueret? Nej, det har vi ikke. Men det er et ret godt fif til at komme ud på længere spænd. Fordi kan vi reducere nedbøjningen til 40% af det, den var før, så kan vi godt komme 30-50% længere ud i spænd med det samme tværsnit. Og det er rart. Og det er derfor, vi skal snakke om det i dag. Så behovet, det er simpelthen det primære. Kunne vi ikke gøre et eller andet for at begrænse nedbøjningerne? Prisen for det er, at så skal vi til at regne bjælkerne kontinuert. Det er statisk ubestemt, det er lidt mere kompliceret, men vi kan altså lave nogle længere og mere elegante spænd. Ja? Nu når vi regner beton, vil der så ikke over den midterste af undersiden, han kommer med, for at trække i overfladen? Jo! Er det ikke dumt med beton? Bare det, man vil gøre. Det er jo rigtigt. Det er meget korrekt set. Hvis vi nu har en bjælke, som den her, vi har kigget på så tit, hvis vi lægger den op, nu skal jeg prøve at lade være med at ramme nogle studerende, lægger den op her, så har vi træk i bunden, så har vi 3 stænger. Hvis vi nu lader det med et nederlag der og en understøtning der, så får vi et stort negativt moment her. Vi har kun 2 stænger til at tage det. Men de kan tage noget. Hvis jeg står i en designsituation, og jeg godt vil have, at bjælken har mindst mulig nedbøjning, så vil jeg lægge lige meget armering i tov bund. Men jeg kan også godt køre med en lille mængde her. Så må jeg nøjes med at udnytte den stivhed og det moment, jeg har over understøtningen. Og husk på, at vi arbejder med normalarmeret beton,
så betonen kan sådan give sig og indstille sig lidt efter, hvad vi har lyst til at regne på. Så, det forklarer, hvad det er, vi skal snakke om i dag. Kontinuerlige bjælker. Vi skal tale lidt om bøjning og flydeledende. Det var den der med, hvad nu? Hvad nu, når vi får et kæmpe moment over den der understøtning? Hvad sker der så? Ja, så begynder bjælken at flyde der. Så kan den ikke tage mere, men den giver sig indtil vi udnytter resten af bjælken. Vi skal tale lidt om den der indspændingseffekt. Det var den, der gjorde, at vi kunne få en mindre nedbøjning. Og så bliver vi lige nødt til at kigge på lidt på skrårevner og trækkræfter. Det er sådan set noget, I har haft om de sidste par uger. Det er kombinationen af kræfterne i trækarmeringen på grund af bøjning og kræfterne i trækarmeringen på grund af forskydningskræfterne, hvor vi har en skrå trykstrænger fra vores forskydningskraft, hvor vi tager noget med de lodrette bøjler, vi tager noget med en lang skående armering. Og så prøver vi lige at kigge på til sidst momentkapacitet og variationer. Det er, når man begynder at have lidt større variationer i, hvordan vi lægger armeringen i. Jeg sagde sådan lidt pragmatisk, at hvis det var en kontinuerlig bjælk, så ville jeg personligt lægge lige meget armering i torvebord. Det er delvis fordi, det er fordi, så er det nemmere at regne på. Og så er det fordi, så får jeg samme kapacitet i overside og underside. Det synes jeg er meget belejligt, men nogle gange har man jo en trang til kun lige at lægge ekstra armering i herop, hvor vi har trækket, fordi når vi derovre i bøjning har armering i trykzonen meget lille effekt. Yep. Gevinsterne ved det? Jamen jeg vil sige, prøv at se sådan en smuk bro her. Jeg tror det er Sallingsundbroen. Kontinuerligt. Små fine spænd. Stort indspændingsmoment over her. Mindre moment ude der. Så det kører sådan nogle buer. Pæn og smal bro. I har garanteret set mange gange. Det er den, der er på 50-kronersedlen. De har bare taget fra sådan et en lidt anden vinkel. De kære folk, der har lavet 50'eren. Jeg ville jo hellere have haft, at man kunne se hele broen. Men sådan er det. Gevinsten ved at bruge kontinuerligt. Konventionen er, at vi får simpelthen kraftigt reduceret nedbøjninger. I og med, at vi kan udnytte oversidearmeringen hen over en mellemunderstøtning, så vil vi ofte få lidt større momentbagevner. Det er vel også klart, at vi får en simplere produktion, fordi hvis vi havde et spænd herfra og hertil, vi lagde armeringen i, så var der en understøtning. Og så havde vi det næste element, der lagde vi også armeringen i, så skulle vi stoppe det hele hen over søjlen. Det var lidt upraktisk. Det er altså nemmere bare at lade armeringen gå hele vejen igennem. Det giver et nemmere støbearbejde. En statisk ubestemt konstruktion er normalt mere robust. Og hvad menes der med det? Jo, der menes det, at hvis det her har været en simpel understøttet konstruktion, hvor det er spændt derfra og dertil, jamen hvis det her spænd var svagt, så var der ikke nogen andre spænd, der kunne hjælpe det. Når det er kontinuerligt, så kan man sige, jamen hvad nu, hvis der er noget svagt her, jamen så kan vi stadigvæk tage et stort indspændingsmoment her, stort indspændingsmoment der, så vi kan lade nabofagene ligesom hjælpe med at holde det svage spænd op. Statisk ubestemte konventioner kontra statisk bestemte. Statisk bestemte, der er kun én måde, vi kan lede kræfterne rundt på. Det betyder også, at hvis der er noget, der svigter, så styrer der en større eller mindre del af konstruktionen sammen. Statisk ubestemt, så er der flere måder, vi kan føre kræfterne rundt på. Bare roligt, vi gør det, vi altid gør der. Vi vælger bare en måde, vi ønsker at føre dem rundt på. Men i og med, at en statisk ubestemt konstruktion har flere måder, den kan føre kræfterne rundt på, så er den altså ikke så sårbar, hvis der er et eller andet, der svigter. Fordi det kunne godt være, at der var tre andre dele, der kunne bidrage til at tage noget. Så derfor er den mere robust. Det er sjældnere, at statisk ubestemte konstruktioner styrter sammen end statisk bestemte.
Forskellen i design? Ja. Nu viser jeg den her smukke danske bro, og jeg vil sige, det er nede. Det her, det er faktisk en indisk bro. Det er gode, solide spænd, korte spænd. Hvad er de her bjælker? Spænder faktisk bare dertil, derfra og dertil, derfra og dertil. I kan ligefrem se en luftsprække imellem dem. De der, de får lov at bruge mange flere ressourcer på at bygge broen. Så kan man selvfølgelig sige, hvorfor gør inderne sådan noget? Jeg ved ikke rigtigt om, jeg vil kalde det en fornuftig grund. Der er to grunde til det, siger de. Den ene er, deres konstruktionsnummer omtaler slet ikke statisk ubestemte konstruktioner i broer. Så skal man have en bygtilladelse, så er der en embedsmand, der skal tillade en at gå ud over loven. Og det, jeg vil sige sådan, at der er vi ingeniører så lidt mere flink til at sige, ja, ja, men det går nok. De siger i Indien, broingeniører, det er faktisk det stedet svært. Det andet er, at de bygger på meget blød bund, så derfor så er der ofte en pille eller træ, der sætter sig. Og hvis den her satte sig ned, jamen så hang det her spænd bare noget mere. Der var ikke noget, der revnede, og så lagde man lidt mere asfalt på oversiden. Og nu tror jeg, jeg vil sige, jeg har faktisk i 95 været nede og arbejde sammen med indiske broingeniører. De her forklaringer, det er deres. Det er ikke mine. Og de var lidt sure. Fordi når de viste mig, hvad de ellers havde lavet i deres yngre dage, de var dygtige. De var virkelig dygtige. Men de sagde, jamen det der, det var de altså lidt tvunget til. Blød bund i Indien, i en flod, kan altså godt være, at der er 300 meter ned til grunden er rigtig fast. Så man graver fundamentet sådan passende langt ned til det, nok ikke sætter sig mere. Der er ingen, der kunne finde på at fundere hele 300 meter ned blød bund. Det ville vi heller ikke have gjort. Vi har bare som regel kun nogle få meter ned. Godt. Men det her, det er sådan set forskellene. Jeg fik fortalt jer det der om nedbøjninger. Her. Nedbøjning. 2 divideret med 384. Her er nedbøjning 5 divideret med 384. Gange lasten. Gange længden i fjerde. Divideret med EI. Det der er det simpelste at regne på. Det her, der vil jeg sige, altså, hvis nu bare var en linje elastisk bjælke, så kunne vi slå det her op i teknisk tabel, vi ville finde ud af, hvad var indspændingsmomentet her. Men, nu er det beton. Og det betyder, at når vi når op på et højt moment på midten, jamen så begynder det at revne og flyde, og så giver det sig. Og så kan det måske ikke tage så meget mere, men det kan blive ved med at tage noget, og så giver det sig ind til bæven i nabofaget også er udtømt. Så regner vi på armeret beton, så er vi altså lige nødt til at finde ud af, hvordan finder vi det der indspændingsmoment? Og hvordan regner vi så udbøjningerne ud? Sagde jeg i starten, at det er jo så vidunderligt med armeret beton, fordi det er sådan noget, ja, vi kan idealisere det. Når vi kunne altså ikke kigge på den rigtige, så sagde, her revner det, så har vi et stykke, hvor den er urevnet. Undskyld, hvor den er revnet, og så begynder armeringen at flyde. Og hvis vi idealiserer det, så tager vi ofte og siger, vi bekymrer os egentlig kun om den revnede tilstand. Fordi hvis det er gode store spænd, så selv i anvendelsestilstanden, så er bjælken begyndt at revne. Og hvis bjælken begynder at revne på midten, jamen, så vil vi regne med, at det hele er revnet. Ja, I kan lave mere detaljerede beregninger for Eurocode 2, hvor I kan finde ud af, hvad betyder det, at der kun er en del andet, der er revnet. Det vil give jer måske 10% mindre nedbøjning. Bekymrer jeg om det, den dag I har brug for det? Jeg plejer at se, at hvis vi regner på nedbøjninger, at bjælker så regner med, at det er revnet. Og så har vi den stivhed, vi har i revnet tilstand, indtil vi begynder at have flydning i et snit. Så mister vi ikke bæven i snittet. Men nu begynder jeg altså at give så meget. Så det er sådan, at for eksempel nedbøjningen eller indspænding her, jamen den kan ikke tage mere end så og så mange kilonewtonmeter, men det kan den altså blive ved med. Så har vi bare noget over i den anden ende. Der
der forhåbentlig understøtter det, som gør, at nedbøjningen kun vokser langsomt. Vi skal lige finde ud af, hvad vi gør ved det. Og i virkeligheden, hvis vi kiggede på sådan en bjælk der, hvor vi havde regnet os frem til, hvor vi havde regnet frem til en moment K som sådan der, så ville vi herinde have negativt moment. Og det vil sige, det ville være i oversiden. I oversiden, det ville være oversidens armering, der var i træk. Herude, der ville det være undersiden. Og hvorfor bor jeg rundt i det i år? Hvis vi havde vores tværsnit der, jeg vil sige tre stænger i undersiden, to i oversiden, og vi ville regne på moment bagevne eller stivhed, jamen så her, hvor vi har træk i undersiden, så vil vi have tryksonen op, vi vil have trækarmeringen her, fordi vi havde træk i undersiden. Kommer vi ind på midten her, hvor der er træk i oversiden, fordi der er negativt moment, jamen så har vi pludselig trykzonen hernede, og vi har trækarmeringen herop. Det vil sige, vi vil have en stivhed her, en momentbæven her, fordi vi har træk i undersiden. Her, der vil vi have en anden stivhed, en lavere stivhed, fordi der er vi træk i oversiden, hvor der lå mindre armering i. Det der kan godt blive lidt kompleks at regne nedbøjninger på. Og I får lov til det senere på dagen. I en designsituation vil jeg personligt lægge lige meget armering, lige så meget armering i oversiden af bjælken, i hvert fald inde på det her stykke, som jeg havde i undersiden herude. Fordi så ville jeg have samme stivhed, uanset om det var positiv moment med træk i undersiden, eller negativ moment med træk i oversiden. Noget af det, der vil undre jer, det er det der indspændingsmoment. Hvordan finder vi det? Og jeg vil sige, vi skal lige forbi de to. Den bedste måde at forstå det her på er, hvis vi kigger på den her bjælke, kontinueret, og vi har vores jævne last P plus G på her, så kunne vi starte med at sige, hvis det var urevnet, så havde vi en momentfordeling, svarende til det, elasticitetsteorien siger. Så begynder den at revne, når vi lægger mere last på.
Så begynder den at afvige. Så får vi en lidt anden momentfordeling. Og sådan kan vi laste op indtil vi rammer for eksempel det negative brudmoment eller det negative flydemoment. Det er der, hvor armeringen i toppen flyder og går i stykker. Den positive, jamen det, fordi det her det er negativt, det her det var positivt moment. Jamen det positive moment vil også kunne blive ved at vokse ind til det rammer. Den linje her, der angiver den positive momentbagen. Nu lægger vi lidt mere last på her. Så vokser momentamplituden selvfølgelig. Og bemærk, nu når vi op her. Nu kan vi ikke tage mere. Vi kan ikke øge momentet på midten. Fordi nu udnytter vi oversidearmeringen fuldt ud. Jamen er der så brud? Nej, det er der ikke. Fordi nu er vi nået til, indspændingsmomentet kan ikke blive større end det, der svarer til brudmomentet over mellemunderstøtningen. Men vi har masser af uudnyttet kapacitet tilbage herimellem, så øger vi belastningen, så ændres momentkurvene til det her, og vi kan øge det videre indtil, at vi også rammer momentkapaciteten i nogle af de her fag, så kan vi ikke tage mere. Så det var en lang forklaring. Men det er sådan set sådan, som det virker. Så vil I se på min overhæs, at jeg har lavet de her figurer. Det svarer meget til, hvad jeg har beskrevet derovre. Vi har sådan en afskæring her. Den her afskæring, den går i virkeligheden stykket LB ind. I kan huske, vi talte noget om en basisforankringslængde. Det var den længde, som betonen skulle have fat i armeringen på, for at vi kunne op og udnytte den fulde flydestyrke. Så vi skal altså lige LB fra bjælkeenden af ind, før vi kan udnytte den fulde armeringsstyrke i trækarmeringen, og før vi er op på den fulde moment. De her ting skal man sådan set tjekke. Men de er ikke anderledes end det, I har tjekket de sidste par gange. Ja. Et spørgsmål på nuværende tidspunkt. Så, ja. Det bliver kaldt, når det er, at du flytter den. Sagde du, det var basisforankringslængden? Basisforankringslængden, LB. Okay. Ja. Jamen, så tror jeg, at vi så tager vi lige 10 minutters pause til 20 minutter i.